De har gode idéer. De ved, hvordan de skal føres ud i livet. Og det er dem, vi skal leve af i fremtiden. Men hvem har den største vækstfaktor? Money, money, money. Must be funny. In a rich man's world. De er måske ikke Danmarks største sangtalenter, men så har de til gengæld talent for noget andet. De har nemlig gode idéer, vilje og evne til at sparke gang i Danmark. I aften sætter vi jagten ind på de mest lysende væksttalenter. Præmien har en værdi af 200.000 kroner, og vi får hjælp af tre meget kompetente dommere. Stine Bosse, mangeårig koncernchef for Tryg og kåret som en af verdens mest magtfulde erhvervskvinder. Alfred Josefsen, administrerende direktør og manden bag en af dansk detailhandels største kvalitetssucceser, Irma. Og så en af de allerbedste i verden til at spotte talenter, Ulrik Wilbæk. Nu er dommerne så på vej, og deres talentjagt begynder i bunken her. Her ligger nemlig 50 meget kvalificerede kandidater. Men der er kun én vinder. Jeg er en dygtig og karismatisk leder. Der er masser af væksttalent i Danmark. Jeg er ikke bange for modstand og smæk, og jeg investerer hele min person i projektet. Ugebrevet mandag morgen har gennem 4 måneder samlet talenter til bunke. Det er lykkedes at finde 50, som efter min bedste opfattelse er virkelig gode og stærke repræsentanter for de bedste og de stærkeste væksttalenter, vi har i Danmark. 50 erhvervstalenter i vækstfaktorkø. De har sagt ja tak til at lade sig måle og veje af DR's barske dommere. Hvem af de 50 udvikler det nye Novo, Danfoss, Lego eller Mærsk? Hvem kan skabe vækst og danske arbejdspladser? Vi kårer den bedste. Kandidaterne kommer fra alle brancher. Jeg er kok og restauratør, og det har jeg været sådan rigtigt i 15 år, men faktisk allerede en alder af 7 år, der etablerede jeg noget kaldt Mortens Kro hjemme i min forældres dagligstue. Vi laver speciel arkitektur, som det her akvarium, som vi er ved at bygge ude i Kastrup, eller som Bella Hotel i Ørestaden. Og så har de vindermentalitet. Folk de tror simpelthen, at jeg har mistet forstanden at gå fra et karrierejob og en fast indkomst til at prøve selv. Vi vil være Europas førende internetbutik inden for underholdningsprodukter. Det er der ikke noget, der ser ud som om, der kan stoppe os ved at blive i øjeblikket. Lige nu er vi ude i Norge, Sverige, Finland og Danmark, og mens jeg sidder her, så er vi på vej ud i nogle flere lande. Endelig er kandidaterne fælles om at have vokseværk, selv mens finanskrisen har krasset. I 2010 voksede vores salg 550%. Jeg har under finanskrisen etableret et par ekstra forretninger, og jeg har øget min omsætning med over 200% og sat flere folk i arbejde. Men hvem af de 50 har mest vækstfaktor? Udskilningsløbet begynder nu. Her kommer dommerne. De er på vej for at afgøre, hvem der har den bedste idé til en god forretning for sig selv og for Danmark. Hvad er det, man vinder? Man vinder en tur med til det næste europamesterskab, eller hvad meget nu er. Der er ingen EM-billet til vinderen, men næsten. Det handler om et trofæ, det her. Så er der selvfølgelig æren og en check på 200.000 kroner, betalt af Forskerparken Symbion, Vækstfonden og Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. Ja, der var Dorte. Hej. Hej, velkommen. Tak. Er I friske? Hej, Dorte. Det er det, vi er. Ulrik, Stine og Alfred er klar til opgaven. Det drejer sig om Danmarks fremtid. Det bliver svært, fordi der er rigtig meget super, super, super spændende materiale. Så er det herinde, det foregår. Super spændende, men der er kun plads til én vinder. Og det kan så være igangsætteren eller opfinderen. Du kan jo sagtens skrive, at du har energi. Men altså, jeg vil se energien, og jeg vil se, at det brænder igennem. Jamen, så er det jo nu, det gælder. Det er nu, vi skal have skilt fårene fra bukkene, og vi kan hjælpe jer lidt. Vi har lidt hjælpemidler herinde. Vi har de kriterier, I selv har sat op, faktisk, for hvad I går efter. De ligger her på nogle kort, så hvis I bliver i tvivl om, hvad I selv synes er vigtigt, så ligger de her. Og ellers vil jeg bare sige god arbejdsløs. Tak skal du have. Tak for det. Nu er dommerne så i gang med at gennemgå og vurdere de enkelte kandidater. Og imens de gør det, så lad os kigge lidt nærmere på, hvorfor det er så vigtigt med vækstfaktor. Svaret forsøger vi at hente i den her bil. Vores egen vækstmobil.
Først kører vi mod Christiansborg. Politikerne er enige om behovet for iværksættere med vækstfaktor. Både til højre. Vi har den udfordring, at for få små virksomheder vokser sig til og bliver store. Og til venstre for midten. Innovationsindholdet, altså fornyelsesindholdet, de produkter, vi laver, er simpelthen for lille. Og alene den seneste uge har hver blok fremlagt sit bud på en vækstpakke, som skal sparke gang i vores økonomi, som er røget i bund. OECD forventer, at Danmark vil have den fjerde laveste vækst blandt 32 OECD-lande frem mod 2026. Og der er lang vej op fra vores årlige vækst på 1,2% til andre nordiske lande som Norge og Sverige, som vil få en årlig vækst på 2,1%. En del af løsningen er, at danske virksomheder skaber noget mere vækst. Og politikerne har allerede skaffet 5 milliarder kroner, der skal satses tungt på iværksættere. Risikovillige investeringer, som dansk vækstkapital skal dele ud af. Danmark har brug for vækst, og noget af det, der kan spare gang i væksten for alvor, det er vækstvirksomheder. Men det, der rigtig kan spare gang i væksten, det er, at nogle af disse virksomheder bliver store, så vi får nogle Dyne Larsen-typer. Men iværksættere på størrelse med Dyne Larsen eller Mærsk er en sjældenhed i dagens Danmark. Blot 1 ud af 20 virksomheder har over 10 medarbejdere efter 5 år, og næsten ingen får over 250 medarbejdere. Og det er jo et problem, fordi hvis man skal for alvor deltage i den globale konkurrence, og det er altså alfa og omega i dag, ja, så er det vigtigt, at man har kritisk masse, som det hedder, at man har sin forskningsafdeling, man har marketing, man har de ting, der skal til for alvor at begå sig den konkurrence. Og det kræver en vis størrelse. Den vurdering bakkes op af næste mand på vores tur. Det er vigtigt, hvis en virksomhed skal vokse meget, at den også kommer ud over Danmarks grænser og ud på de store eksportmarkeder. Og når ikke det lykkes, går vi klip af noget vækst. Generelt er det ret få virksomheder, som står for den vækst, som de nye virksomheder de bidrager med. Og det kan være et problem, fordi vi måske ikke udnytter det potentiale, der er. Et problem, der på sigt kan få store konsekvenser. Og så vel ikke muligt for at finansiere det velfærdssamfund, som vi jo alle sammen er blevet mere eller mindre afhængige af. Så det er sådan et lidt dystert perspektiv, hvis vi ikke får gang i det her. Begge mener, at iværksættere i dag har for lave ambitioner, og derfor bør lade sig inspirere af nogle af de største erhvervspersoner. Så vi gik på gaden for at høre, hvem danskerne mener er det største vækstfaktorforbillede. AP Møller. 120.000 ansatte. Det giver sig selv. Vil sige, der er vel ikke nogen, der er lige så store som dem? Ej, men så må det være Don Ø. Det må det. Jamen, jeg synes bare, han er sej. Stine Bosse. Altså den type, som er en fantastisk erhvervsperson. Hun er dygtig, hun kan sit kram. Størrelse, sejhed og dygtighed er også nogle af de træk, Lars Nørby Johansen ser i sit bud for et forbillede. Jeg vil foreslå, at I tager hen til Dyne Larsen, fordi han er et eksempel på en, som har startet fra det helt små, blevet større, ikke gået i stå, selvom han jo er styrtende og rig, men man ved, har han stadigvæk det der gen i sig, hvor han bare vil vokse og skabe vækst. Hvad er det for noget? Ja, hvad er det, han kan, ham Dyne Larsen? Det tager min kollega en tur til Aarhus for at finde ud af. Og imens kigger vi indenfor hos dommerne, for de er i fuld gang. Dommerne er velforberedte. Før audition har de sat sig grundigt ind i de 50 kandidaters baggrund. Og de har tjekket de vigtigste nøgletal. Nu skal de se video. Kandidaterne har haft mulighed for at filme 2 minutters salgstale for deres eget væksttalent. Hej, jeg hedder Lena Vets. Mit navn er Jakob Bøtter. Hej, jeg hedder Gregers Reimann. Dagens fjerde deltager hedder Anja Eskildsen. Mit navn er Anja Eskildsen, og jeg er direktør på Niels Brock. Hun har vendt en offentlig underskudsforretning til et lille eksporteventyr. Vi sælger nemlig Niels Brocks uddannelser i udlandet. På nuværende tidspunkt har vi lige omkring 1.500 kinesiske studerende, der har valgt... Skolen har øget sit salg af uddannelse til udlandet med 30% om året siden finanskrisens start. Og eksport af offentlig uddannelse er kun begyndelsen. Men store dele af den offentlige sektor vil faktisk egne sig rigtig fint til at blive knækket op i mindre bidder og solgt til udlandet. Det er altså meget, meget interessant, det hun har gjort. Dommerne er imponeret over vækstgenet hos offentligt ansatte, Anja Eskildsen. Vækst, velstand og velfærd. Min vision er at skabe mere vækst i hele samfundet. Join os i den store vækst. Vækstfaktor. Deltager nummer 4 hedder André Slot Eriksen. I og med, jeg bor i Californien, så har jeg optaget mig selv her på hjemmevideo. Jeg er en dygtig og karismatisk leder, og jeg udvikler mig selv konstant.
Det er en af mine store hobbies. Han er direktør og stifter af computerfirmaet Asetek, og han har taget det store spring fra Nordborg på Als til San Jose i Californien. Og gennem den her personlige udvikling, der formår jeg at få det bedste frem i mine ansatte. Meget mere, end de selv troede var muligt, og typisk 10 gange mere, end deres mor troede var muligt. Andreas Lotte Eriksen kalder smilene frem hos dommerne. Virksomhedens årlige vækst siden finanskrisens start, 186%. Vi leverer IT-projekter, og ikke nok med det, vi gør det til tiden og inden for budgettet. Det er baggrunden for, at vi har været i stand til at ansætte flere medarbejdere hver eneste år, også gennem finanskrisen. Vi har fra starten vidst, at vores robot var en nyskabelse. En nyskabelse, der dækker behov hos små og store virksomheder. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om den vision, der har kendetegnet Middelfart Sparekasse. Middelfart Sparekasse? Det tør vi ikke. Sparekassen tør de ikke, men arkitekten, der har bygget Sparekassens hovedkvarter, er deltager nummer 18, og ham tør de godt. Og vi er en vækstvirksomhed. Hvorfor er vi det? Jo, det er fordi, vi har et andet produkt end andre. Folk, der kommer fra hele verden, og især fra Nordeuropa, og tilbyder os opgaver. Det er spændende. Ulrik Vækstfaktor er taktisk snitter, sundhed og entertainment. Det er Vækstfaktor. Og så er der direktøren fra Joe and the Juice, Kasper Basse. På forhånd har dommerne haft et godt øje til ham. Alfred, Vækstfaktor er kulturbaseret løb. Virksomhedens årlige vækst siden finanskrisens start, 96%. Men hvad siger det til hans præsentation? Kasper Basse, var jeg lidt vild med, indtil jeg så ham på tv. Det var måske lidt sødt. Tror jeg ikke, vi skal lade os... Jeg synes, han var for meget. Ja, men ideen er jo god. Ja. Dommerne er igennem de 50 kandidater. Nu skal feltet skæres ned til 15. Ham her, det var robotarmen. Så er der vores ven. Fra Kalifornien. Og så er ham her, lavkagemanden. Nå, nu er I rejst jer op. Det er det. Hvorfor det? Nu skal vi have gang i det sidste energi, og vi har valgt ud. Ja, bunken er blevet mindre, kan jeg se. Nu er vi på 15. Ja. Så nu skal vi have... Og I er stadigvæk gode venner. Ja. Det er så spændende, om vi er det om lidt. 35 kandidater bliver sorteret fra. De her 15 har stadig kurs mod finalen. Nu begynder det for alvor at gøre ondt hos dommerne. Og imens de sveder, er min kollega fremme hos en af de helt store rollemodeller for vækstaspiranterne. Vi er nået til Aarhus. Mit navn er Jakob Bøtter. Jeg er stifter af WeMind. Mit navn er Carsten Grumager. Jeg er direktør i Netcompany. Mit navn er Kim Herford Nielsen. Jeg er leder af tegnestuen 3x Nielsen. I 2004... Vækstaspiranter er der mange af, men der findes kun én mand, der kan sige det helt rigtigt. Goddag, jeg hedder Lars Larsen og her er Jysk. Jeg har godt tilbud til jer. Vækst. Og den glade ejer af Jysk er i den grad fortsat med at skabe vækst. På 10 år har koncernen fordoblet sin omsætning, som sidste år lød på 17,5 milliarder kroner. Det er succeskriteriet for hver eneste medarbejder, at vi hele tiden vokser. Men det hele startede her på Silkeborgvej, hvor Lars Larsen sagde... Jamen, værsgo at komme ind for Jysk. For allerførste gang for 32 år siden. Jamen, jeg havde jo fantastisk store drømme. Jeg troede, jeg kunne åbne 40 butikker. Det var der nok nogle af mine venner og banken, der grinede lidt af. Lars Larsen troede dog så meget på sin idé. Dyner og puder og håndklæder og sengelinde og så videre. At han ikke lod sig slå ud, da bankerne ikke ville låne ham penge til at starte op for. I stedet belånte han så sit eget hjem. Og i netop den handling ligger Lars Larsens allervigtigste opskrift på at få succes som iværksætter. Man skal springe 100% ud på det dybe, uanset om du kan svømme eller ej. Du skal bare tro på, at du kan bunde eller komme i land. Det kan virke nemt at sige for en succesrig milliardær som Lars Larsen. Men han er faktisk ikke nået så langt uden at slå sig undervejs. Jeg har jo også haft 100 fiaskoer. Og hvis ikke jeg har haft de 100 fiaskoer, så har jeg heller ikke haft mine få succeser, som er så bedre end fiaskoerne. Men man skal altså også turde og prøve det af. At Lars Larsen har prøvet ting af, viser det her museum. Her er lidt af hvert. Her finder man blandt andet billeder og rejsebrosyrer fra dengang han startede et rejseselskab. Det blev aldrig en god forretning, og han måtte senere sælge det. Jeg ser aldrig det negative i noget. Jeg tjener ikke penge på det. Jeg investerer en par hundrede millioner.
Men det gjorde altså også det helt store udslag til, at just den virkelig kom videre og blev rigtig kendt. At Jysk er blevet kendt, kan ejeren selv tage en del af æren for. Skal vi lige have navnet med os? I dag er han fortsat Jysks ansigt udadtil. Vi er klar. Firmaets succes er især stor i udlandet med 1836 butikker fordelt på 35 lande. Og Jysk bulrer derudad med 2 nye butiksåbninger om ugen. Hvad med dig? Får du fyldt nogle varer op? Det er ikke historisk vanvid. Altså, det er, at jeg vil gerne sætte noget i gang. Jeg vil gerne skabe nogle nye arbejdspladser. Jeg vil gerne skabe nogle nye virksomheder. Og det er helt stort smil. Hans filosofi er, at høje personlige ambitioner er nødvendige for, at en iværksætter kan få succes. Men at man samtidig bør erkende sine egne begrænsninger. Åh, min gamle knæ kan ikke holde til mere. Store armbevægelser og potentiale til at nå verden rundt. Det er lige præcis det, vores dommertrio leder efter hos Vækstfaktor-kandidaterne. Vi nærmer os opløbet, og 15 kandidater skal skæres ned til 6. Der er nu kun en time, til dommerne skal træffe deres afgørelse. Udenfor begynder væksttalenterne at ankomme for at høre, om de er gået videre. Vi vil jo gerne til top. Sådan er det jo. Jeg tror, at de fleste af dem, der er med her, det er jo folk, der vil videre. Sådan er det. Ole Christoffersen fra Lagkagehuset hænger stadig på blandt de 15 sidste. Det gør Joe and the Juice og Kasper Basse også. Det er der stolt af, at vi er. Kampen er i gang. Hver dommer kæmper for sine favoritter. Først Ulrik Vilbæk. Altså, det er jo også ham her. Ja. Ham bliver vi jo også nødt til at snakke om, synes jeg. Ja, det er klart. Fordi han har jo en drøngod forretning. Alfred Josefsen har 2 favoritter. Her kommer den ene. Han hedder Enrico Krog Iversen. Ja. Og han driver, har været med til at bygge en robotvirksomhed op, som laver nogle små robotter. De vejer kun 18 kilo. Han kunne altså for min skyld godt rykke med til en finalrunde. Virksomhedens årlige vækst siden finanskrisens start, 478%. Udenfor er Enrico Krog Iversen ankommet. Han tror på sin chance. Hvis det er måde at få noget til at ske og noget udvikling og skabe nogle arbejdspladser og skabe noget valutaindtjening, så tror jeg, chancerne de er rigtig gode. Alfred Josefsens anden favorit hedder Kasper Basse. Ham er der til gengæld uenigheder. Altså, Kasper Basse og Jørgen the Juice, han er jo for mig et kongeksempel på en rigtig, rigtig, rigtig god dansk virksomhed, som skaber noget ud af et ganske almindeligt generisk produkt som juice. Hvor længe holder det? Nej. Hvis vi snakker bæredygtighed. Hvor længe har Starbucks holdt? Ja. I formentlig nogle årtier. Stine Bosse vil gerne have 2 arkitekter i finalen. Og så kunne jeg godt finde på at argumentere for, at der var lidt mere end én arkitekt med i slutningen, fordi at arkitektur, design, er noget, som vi historisk i Danmark kan finde ud af. Men de 2 meddommere vil kun have 1. Det er nu dagens måske sværeste beslutning skal træffes. Der er vel ikke noget felt, hvor konkurrencen er så hård som på arkitektfeltet her. Den unge stjernearkitekt Bjarke Engels er op mod 3 gange Nielsens garvede Kim Herford. Udenfor er Kim Herford selv kommet og venter på afgørelsen. Vil det betyde noget for dig, hvis du gik videre? Ja, selvfølgelig vil det. Det vil det altid. Der er en outsider, som endnu ikke har været vendt. Medicinalvirksomheden CMC Biologics fra Søborg. Men det her over, det er 60 millioner euro. 400 ansat, de skal med. Fordi de troede på, at de havde en god case, og de turde at gå fra et sikkert job i Novo. Virksomhedens årlige vækst siden finanskrisens start, 15%. Dommerne er igennem de 15 kandidater. Nu er de klar til at skære ned til 6. Vi har valgt 6. Uden slåskampe. Og Ulrik har ikke løbet op af langsiden og noget. Så vi på den måde er vi... Kandidaterne er også klar til at modtage dommen. Værsgo at komme indenfor. Det skal ende med 6, og det kommer til at blive. Og... De er rigtig gode, og det har været hård konkurrence om at nå så vidt som hertil. Dagens 6 vindere er... Kim Herford Nielsen. Enrico. Mads Lausen. Kasper Basse. Anja Eskildsen. En mand, der hedder André Slot Eriksen. Blodet det forsvandt helt for hovedet, da jeg fik det at vide. Det havde jeg ikke regnet med, det må jeg sige. Hvordan vil du fejre det med dine medarbejdere? Der skal nok drikke champagne. Det tror jeg skal helt klart. Altså. Dommernes arbejdsdag er forbi.
De mangler kun at fordele de 6 kandidater imellem sig. Ja, jeg vil gerne have Kasper. Ingen ja, og du vil gerne have Anja, ikke? Så tager jeg ham der. Kim. Alfred Josefsen får Enrico Krog og Kasper Basse. Stine Bosse får Mads Lausen og Anja Eskildsen. Og Ulrik Vilbæk får André Slot Eriksen og Kim Herford. 2 kandidater til hver dommer. I løbet af de næste dage skal de selv udtage den kandidat, de tror mest på til Vækstfaktor-finalen om 3 uger. Nu har dommerne så haft et par dage til at overveje, hvilke 3 kandidater de vil satse på. Beslutningen er truffet, og det er blevet tid til at overbringe det glade budskab. Kandidaterne tror blot, dommerne kommer på virksomhedsbesøg, og ved ikke, at de allerede er blevet udvalgt til finalen. Stine Bosse ankommer nu til sin favoritkandidat. Jamen, her er en, der er modig, har forladt det sikre, sprunget ud i sin egen gode idé og kan vokse. Den modige finalist forlod for 10 år siden Novo Nordisk sammen med 5 andre og stiftede CMC Biologics, der blandt andet udvikler kræftmedicin. Tak, Stine. Hej. Det er Mads. Godt at møde dig. I lige måde. Forskningsdirektør Mads Lausen er den første finalist. Ja. Okay, så er vi en af de 3, eller? Så er en af de 3. Okay. Det så tillykke med det. Jo, tak skal du have. Ja. Og glæden skal deles. Guys, may I have a second? I know you're celebrating a customer project. Godt halvdelen af firmaets 400 ansatte sidder normalt i en afdeling i Seattle. And you've been chosen out of the 6 to become one of the 3. Pretty good. Ja, ja. Og så til rundturen. Godt, Stine. Nu er du kommet ind i et af vores laboratorier. Ja. De ser typisk sådan her ud. Oprindeligt skulle virksomheden blot forske i de spæde stadier af medicinudvikling. Godt, Stine. Velkommen til det helligste af det, vi har. Hold da op. Det er et typisk eksempel på en af vores 3 produktionslinjer. Men i dag færdigproducerer de også medicinen. Det her er brøderi. Bare meget, meget dyr øl. Ja. Og der er potentiale til en stor indtjening. Der skal mange lægemidler ud. Og vi er en del af den maskine, der er i stand til at bringe dem på markedet. Ja. Og den er der brug for. Den er brug for i dag, og den er også brug for det i fremtiden. Indtil videre omsætter CMC Biologics for godt 500 millioner kroner om året. Samtidig ankommer Alfred Josefsen til sin udvalgte finalist, som han mener har skabt et innovativt koncept for sin virksomhed. Så som kunde at komme ind i den her butik, i det her koncept, det er en fest. Det er en helt ny oplevelse. Det synes vi, det er spændende at fremme, for det kan også vokse. Finalisten er Kasper Basse, som er stifter og direktør for Joe & The Juice. I er faktisk kommet i finalen. Hold da op. Spændende. Tillykke med det. Hvad siger I, gutter? Ja, er det? Det er godt. Det er ikke kun i vækstfaktorkonkurrencen, at Joe & The Juice har succes. I løbet af 4 år har de fordoblet deres omsætning. Sidste regnskabsår omsatte de for 61 millioner kroner. I en god virksomhed. Det er bæredygtigt. Det er sundt. Det rammer tidens trend. Skide godt. Joe & The Juice har i alt 225 ansatte fordelt på 22 juicebarer. Konceptet bygger på højt humør og dynamik bag baren. Personalet bliver trænet i firmaets eget akademi, inden de bliver sluppet løs bag baren for at lave juice, smoothies og sandwich. Man skal give den 100% gas. Frisk. Det er, at det her det er selvfølgelig internationalt. Verden fortjener at få nogle flere Joe & The Juices. Indtil videre har Joe & The Juice åbnet 2 butikker i London med 2 mere under opstart. Og i Miami er der også en butik på vej. Ulrik Vilbæk er den sidste, der ankommer hos sin favoritkandidat. Vi har valgt dem her, fordi vi ser en bæredygtighed. De har været på banen i længere tid. De har et spændende forskningsprojekt i gang. Og der er overskud i virksomheden. Finalisten er medstifter af arkitektfirmaet 3G Nielsen, som senest har opført Bella Sky Hotellet ved Ørestaden. Hej Kim. Ja, hej. Ja, velkommen. Ja, tak. Tak. Vi har udvalgt de her 6. Ja. Og har skåret ned til 3. Har jeg skåret ned til 3? Ja. Og der er, der er du en af dem, der har skåret med. Ja. Stadigvæk. Ja. Og, super. Så... Ja, det er totalt udventet. Men vi synes jo også, at det er så fantastisk, det I laver. Så... 2011 tegner til at blive det bedste år i firmaets historie. De har omsat for 58 millioner kroner alene de første 6 måneder. Det er akvariet, som kommer til at ligge ude ved Kastrup. Akvariet er et af deres igangværende projekter i Danmark. Men størstedelen af deres opgaver får de i udlandet. Det er jo egentlig også en form for en sportsgren, det her. I evig konkurrence med andre arkitektfirmaer. Ja, det gør også, at man spidser tingene til. Det helt særlige ved 3G Nielsen er, at de har en forskningsafdeling. Det her det er så vores lejeafdeling, eller... Vores forskningsafdeling. Et af deres 10 projekter handler om, hvordan arkitektur påvirker mennesker. Hvordan mødes folk, og hvordan interagerer de, og hvordan kan den her bygning give noget andet for sig, fra sig, end bare se godt ud? Ikke? Næste gang dommerne mødes med deres kandidat, skal de hver lægge en plan for, hvordan de kan vinde finalen. Jeg synes, det er helt vildt spændende. Så det er,
Så held og lykke med det, og så må I se, om I kan få strikket noget sammen, så I også kan vinde den endelige guldmedalje. 50 kandidater blev altså til 3 finalepar Fit for Fight. Nu har de så nogle uger til at forberede sig inden det endelige opgør, som skal foregå herinde i Studie 6. Og det, de kæmper om, det er ikke alene trofæet her og en præmie på 200.000 kroner, men også æren af at kunne kalde sig vinder af Vækstfaktor 2011. Du kan se portrætter af de 3 finalister inde på vores hjemmeside eller på Facebook. På gensyn.